Godmorgen. Er I friske? Ja. Det er godt. Og velkommen til seance 2 i metodevidenskabsteori. Eller skulle vi kalde det hjælpelektioner til jeres projekt. Er I kommet godt i gang med jeres projekt? Er I kommet i gang med jeres projekt? Er I begyndt at tænke på jeres projekt? Ja. Okay. Jeg vil vel se på den blog, jeg lavede sidste gang, at der er mange, der faktisk har lavet en initierende problemformulering. De har i hvert fald som minimum tænkt på deres projekt. Det er rigtig, rigtig, rigtig godt. Hvis jeg bliver ved med at anvende sådan en blog der, er det noget, I også vil blive ved med at anvende så? Hvis jeg skitserer en pædagogisk vej igennem der. Det bliver ikke sådan forsigtig. Ja, det er godt. Det håber jeg også, I vil. Det er sådan set helt mening. Jeg skal nok give jer feedback enkeltvis på alt det, I laver. Der har vi faktisk skema lagt et par gange. Det er det, de kalder for Project Review. Jeg ved ikke, om I har lagt mærke til det i jeres semesterplan. Så det kommer jeg simpelthen, og jeg skal nok give feedback. Og gør det også gerne undervejs i de her lektioner. Som sagt, så er min plan hver eneste gang, at jeg senest kl. 10.00 slutter med at sige noget, og så skal jeg arbejde resten af dagen. Resten af ugen, kunne jeg også godt sige. Det holdt jeg ikke helt sidst. Jeg vil prøve at se, om jeg gør det i dag. Inden tror jeg stopper mig, hvis det går for mye for sig. Har I læst det i dag? Mm-hmm. Det var godt. Hvad synes I om bøgerne? Okay, synes I? Det er meget usædvanligt, lyder et hold, der siger det. Det er godt. Det er rigtig godt. Det er jeg glad for at høre. De er også, det er fuldstændig indiskutabelt det bedste, der findes på dansk. Som jeg har sagt til jer. Og det har jeg altså ladt mig fortælle nu gennem mange år for mange studerende. At set op, at vi skriver 2016, og I er rigtig dygtige til det internationale, så foretrækker I litteratur på dansk. Er I også sådan? Okay. Lad os betragte det her som værende. Du er ligeglad. Nå. Ja. Nej, men jeg har det bare sådan lidt, jo mindre litteratur, jo bedre. Ja. Sådan, altså... sådan ikke... sådan mere... Nej, sådan mere, du ved, sådan... Altså, sådan kort lidt ned på det. Sådan, tag det vigtigt, og så alt det andet, det... Så måske sådan lave sådan, det her det er vigtigt, alt det andet her, det er sådan en interesse. Og så måske sådan, jeg ved ikke, om man kunne skære lidt ned på det. Og man, det kan man måske ikke. Det er måske ikke så kompakt skrevet. Jeg ved ikke, om du forstår, hvad jeg mener. Jo. Fordi det, ja. Det kommer lidt an på forskellige mennesker, får sikkert forskelligt ud af at sidde og læse. Og jeg er måske en af dem, der ikke får så meget ud af at sidde og læse det. Ja. Det er sådan lidt sådan... Og så glemmer jeg det igen. Ja. Skal jeg heroppe og høre det? Ja. Det du siger, det er det, jeg har hørt studenter sige i mange år. Findes der ikke et lille bit af ultrakort kompendium, det fortæller det vigtigste, det kan læses på 10 minutter? Svaret er nej. Der er simpelthen ingen vej udenom at være studerende på universitet. Det er the hard way, det er hårdt arbejde. Det er også derfor, vi bruger begrebet ECTS-point, som I ved, hvad betyder. Nemlig en studenterbelastning, vi skal sådan arbejde med. Så desværre, kære unge mennesker, I vil rigtig gerne gå ud og prale af resten af jeres liv, at I har en universitetsgrad. Og det kommer man ikke sovende til. Det gjorde jeg ikke. Det gør I ikke. Det gør jeres små søskende og børn og hvad det ellers, der kommer om 20 år heller ikke. Så simpelt det sagt. Ja. Er det nogen, der har kunne finde det? Ja. Så ligger der. Jeg ligger der under, der er noget, der hedder projekt. Under projekt, der er der vist en mappe til mig, det hedder metode, er det ikke? Under metode, der lægger jeg den ud, og jeg lægger den øverst. Det er sådan en ekstra service til jer, så I skal lede efter den. Ja. Det gør jeg også næste gang, hvis jeg husker det. Og lægger den ikke øverst, så lægger jeg den nedad. Ja. Jeg lavede et dokument med nogle videolinks. Det er i hvert fald det første link, det virker. Ja, det ved jeg. Det har jeg fundet ud af. Jeg lover, at jeg finder nogle nye. Der findes masser af videolinks, eller videoer, der fortæller om dagens temaer. Dem ligger jeg gerne. Du finder også nogle meget lange, nogle meget seriøse, som jeg ikke længere til, fordi så de kan jeg ikke forstå mig. Og så kan jeg se, så bliver der også faktisk, det jeg siger i dag, det kommer faktisk også ud at lægge et eller andet sted. Hvorhen, det ved jeg ikke, det ved Emil. Det har han sikkert informeret jer om. Godt! Er I kommet i gang med studie? Ja. Er det sjovt? Spændende? Jeg spurgte ikke, om det var hårdt, for det ved jeg godt, hvad jeg ville svare til. Selvfølgelig er det det. Men er det sjovt? Er det spændende? Er det lærerigt? Det er meget anderledes, er det ikke? Jo. Ja.
Okay. Er det på den gode måde, eller på den træls måde? Begge dele. Det skulle da også helst være. Ikke? Fordi hvis det her det er på den rigtig gode måde, så er det jo helt forkert, at de har læst en diplomingeniør de sidste 3,5 år, kan man så sige. Så har jeg jo valgt forkert. Så det skulle gerne være godt på den gode måde og på den dårlige måde. Godt. Bingo! Dagens agenda, det er, at jeg vil lave... Vi har lige sagt, at I gerne vil have sådan en ultrakort. Kan vi ikke få det ultrakort? Det vil jeg faktisk gøre for jer i dag. Ultrakort, kost opsejling på 4 figurer. Det kan være, at Emil han klipper det ud og lægger det ud, så fylder det 30 sekunder. Så har I simpelthen det hele. Det er helt fantastisk. Så skal vi snakke lidt videre om problemformuleringen. Jeg har den pædagogiske tilgang, at hvis man skal arbejde med nogle problemstillinger, så gør man det bedst ud fra noget erfaringsbaseret. Og det er jo grunden til, at jeg sidste gang bad jer om at arbejde i jeres grupper med jeres problemformulering, med jeres projekt. Fordi så har I i hvert fald et eller andet udgangspunkt i, og kan referere det til, når jeg i dag skal sige lidt mere om problemformulering. Så skal jeg prøve at skitsere, hvad pensum anviser omkring det at lave en problemformulering på den rigtige gode måde. Indtil dagens tema, det vi kalder for undersøgelsesdesign, er det egentlig jer, der lige kan definere, hvad det betyder. Research design hedder det også på engelsk. Der er skrevet tykke bøger med den titel på forsiden, research design. Men ikke, altså, den måde, man ligesom sætter sin undersøgelse op på, hvordan man laver undersøgelser, eller for at bruge begrebet fra sidst, hvordan lægger man en plan for at indsamle empiri på den bedste måde? Og så er der nogen, måske de sætter og tænker, den bedste måde, det tænker han garanteret, så vi har den højeste reliabilitet og validitet. Er det ikke rigtigt? Det tænkte de. Nej. Jo, og det er jo lige præcis det, jeg også ville have sagt, hvis sådan ikke havde afbrudt mig. Og så skal vi lave gruppeopgave, og som sagt, jeg prøver at sætte efter, og det bliver fra kl. 10 af. Det er ikke sikkert, det lykkes igen i dag, men så bliver vi bare ved en time længere. Yes. Længere er det. Sidste gang, det viste jeg, at den her model, Pentagon-modellen, giv husk den. Og det ligger faktisk også en video i min videolinks, der fortæller om den her Pentagon-model, så er den ret udførligt endda, en længere video. Nu skal jeg prøve at gøre det på den ultrakorte måde. Men jeg kan godt lige prøve at spørge jer først, hvad er Pentagon-modellen? Hvorfor synes jeg, den er så interessant og relevant for jer? Ja? En måde at sikre sig, at ens opgave hænger sammen og indeholder det, vi skal. Ja, det er simpelthen en model til at sikre, at ens opgave hænger sammen. Man kommer rundt om alle hjørner i pentagonen, når man vil. Øverst op, der står der, og det er ikke tilfældigt, det står øverst, det står der problemformuleringen. Problemformuleringen er styrende for alt, hvad I laver i jeres projekt. Det skal I huske. Alt er styret af problemformuleringen. Og problemformuleringen stammer ud fra et formål. Det skal altid være et formål med en analyse. Der skal altid være nogen, der bliver klogere eller bedre til noget, når man får svaret på sin problemformulering. Altid. Så skal man også indsamle empiri. Hvad er det, det betyder? Empiri? Ja. Data. Det er data. Primære data. Ja. Så skal man altså ud og samle empiri ind, viden ind. Man skal ud og indsamle viden om den virkelighed, der findes derude. Vi kan også kalde det den skinbarlige virkelighed. For det er jo det, jeres bog, den her. Det er ikke rigtigt. Godt. Og så fortalte jeg også sidst, at det gør man jo mest professionelt, hvis man tager udgangspunkt i noget teori, nogle begreber, også måske nogle paradigmer, det snakker vi om et par gange, hvad det betyder. Men teori og begreb, det lavede en lille øvelse med jer sidst, kan I huske det? En lille øvelse med Maslows behovspyramide. Kan I huske det alle sammen? Jeg bad jer om at spørge sidemanden, hvad var sidemandens jobkrav efter et studie til første job? Og I gik i gang, I vendte jer om, og så stillede I spørgsmål, hvad I lige syntes var spændende lige på den dag. Hvis I fik opgaven i dag, ville I gøre det meget anderledes, tror jeg. Fordi det vil I tage udgangspunkt i en model, nogle teoretiske begreber, som er veldefineret. Og det er derfor, vi har det her begreb, som jeg sidste gang kaldte for definitionsvaliditet. Kan I huske det? Der er nogen, der nikker. Hvad betyder definitionsvaliditet? Du er meget hurtigt med. Ja, man har defineret, hvad det er rigtigt at spørge om. At man har defineret nogle variable i nogle modeller, man kan stille spørgsmål ud fra. Ja, det er jo nok det, du mente helt præcis. Det tror jeg.
Og så kan vi så gå i gang med vores undersøgelsesmetode, vores undersøgelsesdesign, vores research design, når vi er færdige. Ja, godt. De husker sidst jeres øvelse dag. Jeg håber, I husker den til jeres dages ende. I vendte jer op og gik i gang med den der. Og så lavede I et personligt interview på stedet. Og det ved I godt, at det var, det sprang man altså ret mange led over i den her Pentagon-model. Godt. Den har I fuldstændig styr på. Og den lover I, at den har I med i jeres projektgrupper, når I skal skrive den her, det her projekt. Den der, den er taget fra jeres bog, det hedder Den skinbarlige virkelighed, fra Ibe Andersen. I tredje udgave, der er den på side 24, jeg ved ikke, hvad siden er i den udgave, vi sætter med, men der omkring i hvert fald. Og den siger jo egentlig bare, det var det, vi snakkede om sidste også, der skal være sammenhæng mellem empiri og teori. Det var derfor, vi sidste gang lavede opgaven med definitionsvaliditet og Maslows-behovsbevidsthed. Og problemformuleringen skal selvfølgelig ende ud med en konklusion, og altid, når vi skal løse problemformuleringer på et universitet, på forretningsingeniørstudiet, så handler det om at inkorporere både empiri og teori op i en højere enhed. Det er det, der er helt meningen, og det er det, der er svært. Fordi det, der er svært for jer, tror jeg, det er, at I ikke har overblik over den her teori. Og det har I først, når studiet er ved at være færdigt. Sådan er det for alle studerende på vores universitet. Det her har man først overblik over, når det er ved at være for sent. Men sådan er det. Til gengæld, så skulle I så meget gerne have totalt overblikket over al den teori, vi har doseret jer. Den dag, I skal ud og løse opgaver ude i den virkelige verden. Og det betyder, så kan I lynhurtigt skitsere en formulering på det problem, vi skal løse. Det kan godt være, at I gør det metodisk anderledes, end I gør det, når I skal skrive en opgave til universitetet. Men I har overblik over teorien, og I har overblik over, hvordan man kan samle empiri ind, og så kan I altså nå frem til nogle konklusioner, som er væsentligt mere skudsikre, eller har væsentligt højere validitet og reliabilitet, end manden, der sidder ind på nabokontoret, som ikke har en akademisk uddannelse. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Yes, det er helt meningen. Det der, det er også nogle begreber, vi snakkede om sidst. Det er begreberne validitet og reliabilitet. Jeg har brugt dem mange gange i dag. Jeg håber, jeg kan bruge de ord sådan rimelig, uden at definere dem. Fra næste gang er jeg sådan helt skarp. Vi tager den lige for sidste gang nu. Hvad betyder reliabilitet? Det ved du. At man er præcis. Præcis. Kan du være lidt mere præcis i din definition der? For eksempel, når man stiller spørgsmål, så stiller man den præcis og sørger for, at man får præcis svar. Ja, så det betyder, at vi laver empirisk dataindsamling med høj præcision. Det betyder, at vi stiller nogle præcise spørgsmål, for derved så får vi nogle præcise svar. Så får vi høj troværdighed i de data, vi har. Det er det, reliabilitet betyder. Hvad betyder så validitet? Hvis ikke det er præcis. At spørgsmålet er inden for emnet. Ja. At vi spørger om det rigtige. Ja. Ja. Det vil sige, at, og igen så er vi tilbage ved vores problemformulering. Det betyder, at vi skal stille nogle spørgsmål, vi skal samle noget empiri, noget data, noget viden ind, som er præcis til at svare på det emne, vi arbejder med, den problemformulering, vi har opstillet. Ja. Og så rammer vi nemlig lige nøjagtigt i midten af målskiven. Kan I huske sidste gang, der havde jeg sådan, der stillede jeg nogen herinde nogle spørgsmål, som egentlig var meget præcise, men totalt uden for emnet. Kan I huske det? Husk, jeg havde en studerende, jeg spurgte, var du tilfreds? Jeg skulle finde ud af, om vedkommende var tilfreds med at læse på studiet. Kan I huske det? Så spurgte jeg vedkommende, har du hund? Tror jeg nok, jeg spurgte. Det var et meget, meget præcist spørgsmål. Det var bare uden for emnet. Derfor havde det en høj reliabilitet med en meget lav validitet. Ja, det var begreberne validitet og reliabilitet. Den der, det vil ikke gøre så meget ud af i dag. Den er også taget for jeres pensum. Det er egentlig bare den, der siger, at metodelæreren har forskellige niveauer, når vi skal snakke om metodevidenskabsteori. Sidste gang, der prøver vi at løfte op på, skal vi kalde det lidt mere filosofisk niveau. Og det snakker vi så videnskabsteori og paradigmer og sådan nogle ting. Sidste gang introducerede jeg et par begreber for jer. Positivisme og konstruktivisme, tror jeg nok, jeg kom til at anvende.
sådan ved et uheld. Om et par gange, så ved I præcis, hvad det her det betyder. Det er beskrevet ret godt i en af jeres bøger. Den, der hedder Grøftegraven, en metodisk perspektiv. Har I også anskaffet jer den? Ja, det var godt. Ja, men ellers er det sådan det inderste her, vi snakker om i dag. Det er det, vi kalder metode- og undersøgelsesdesign. Næste gang skal vi ned og snakke helt specifikt om undersøgelsesinstrumentet. Det betyder, så skal vi helt konkret prøve at designe et undersøgelsesinstrument. Om det er en spørgeguide, eller om det er et spørgeskema, eller om det er noget helt tredje eller fjerde, det er sådan set ligegyldigt. Det skal vi arbejde med næste gang. Ja, så den der, det er bare for at fortælle jer, at vi arbejder sådan på forskellige metodiske niveauer i de her lektioner. Det er lige den der model også. Det er også en model, jeg havde med sidste gang. Det er den samme. Den er bare taget fra en anden teoretisk fremstilling. Det er Mark Saunders, der har skrevet en bog, som han kalder Research Design i øvrigt, hvor han har det der løjt, det er Research Løjt, Research Engine, som er præcis den samme model, som den der er i Ivar Andersens bog. Den er bare den stillet op i en rund version, og så er der lidt flere begreber i. Kan I huske, hvad begrebet abduktion er? Det snakkede vi også om sidst. Og måske kan jeg også lige definere deduktion og induktion, når vi er i gang. Det er også noget af det, vi lavede om, eller snakkede om sidst. Det ved du. Ja, i hvert fald induktion, når man går ud og kigger på omverdenen og ser, der viser den, og målet har noget empiri. Og så deduktion, når man så tager altså, man sige, en anden teori eller en anden model og siger, at det er sådan her, det er, og går ud fra den model. Og så abduktion, det er sådan en blanding af de to, hvor man ser, at kan den her model passe med de empiri af sig selv sammen med. Det er faktisk en meget præcis definition, den unge mand, han giver dernede. Induktion, det betyder, hvis jeg skal definere det præcist, at så slutter vi fra det specifikke til det generelle. Og det betyder, hvis jeg skal sige noget om studerendes tilfredshed med at læse i Aarhus, så kan jeg lave en lille undersøgelse herinde, blandt 8 af jer, spørge lidt ind til, hvad I synes om at læse i Aarhus, og så kunne jeg måske lave en model generaliseret ud fra jer 8. Jeg kunne også gøre det ud fra en deduktiv metode. Så kunne jeg måske prøve at se, om der findes en model omkring det at være studerende i mellemstore byer i Vesteuropa. Og det findes der nok ikke. Men gjorde det, så kunne jeg så begynde at generalisere ud fra det, og sige, så passer den også på ja. Så kunne jeg sige, at jeg behøver ikke at spørge ja, hvad I synes, fordi der er en model, der fortæller. Og så er det fuldstændig korrekt. Den abduktive metode, som der er nogle forfattere, der bruger som begreb, Det er sådan en kombination af de to. Det vil sige, at vi tager egentlig udgangspunkt i en model, stiller nogle spørgsmål. Det er det, jeg gjorde sidst med Maslows behovspyramide. Og ud fra de svar, jeg får på det spørgsmål, begynder jeg så at danne mig en forestilling om, hvordan virkeligheden ser ud. Fordi så har jeg både modellen og nogle indsamlede data, som kan sige noget om virkeligheden. Kan I følge den? Det er sådan en lille bitte forskel. De fleste studerende, de arbejder faktisk ud fra den abduktive metode, men rigtig mange forfattere har slet ikke det begreb med i deres metodebøger, når de begynder at definere, hvad det her det betyder. Godt. Det var sidst. Uges pensum. Vi snakkede også lidt om problemformulering. Det der, det nævnte jeg faktisk også for jer sidst. Helt problemet med at arbejde med problemformuleringer, det er, at man skal gerne have en problemformulering klar, inden man går i gang, fordi den er styrende for alt. Men tit og ofte, så kan man ikke lave en problemformulering, før man har noget viden. Og vi har jo givet jer en opgave, eller nogen har så selv defineret deres egen opgave det her semester, at I skal ud og skrive en opgave om et eller andet. Jeg ved, at der er nogen, der skal skrive om droneteknologi i landbruget. Jeg kan ikke huske, hvem det var. Var det ikke? Det var jeg. Og jeg ved ikke, om I ved noget om det emne. Sandsynligvis ikke. Og det betyder, at I får nok meget svært ved at lave en præcis problemformulering, før I har tilegnet jer noget viden om landbrug og droneteknologi. Det er helt to variable, I måske er ubekendt med begge dele. Så det er paradokset i en problemformulering. Det løser man selvfølgelig bedst ved, at man meget hurtigt får lavet en initierende problemformulering, og så skal man være indstillet på, at den skal måske tilrettes undervejs, i takt med, at vi bliver klogere og får mere viden. I takt med, at der er nogen, der bruger et begreb, der hedder den eksplorative fase, har jeg hørt det før. I takt med, at man sådan i den fase får tilegnet sig noget viden, det gør, at vi kan gøre det her en smule mere præcist.
Sidste gang, der sad jeg ud og lavede en problemformulering. Jeg kan huske, det gik ikke mange sekunder. Så kom der nogen tilbage til mig og sagde, Jan, dengang vi gik på diplomingeniørstudiet, der skulle vi ikke formulere en problemformulering som spørgsmål. Det skulle vi formulere en problemformulering som hypoteser. Hvad er nu rigtigt? Og jeg tror nok, jeg fik svaret, at det er ikke noget, der er rigtigt. Man kan ikke dele. Det, der er vigtigt, det er, at man har formuleret problemet præcist. Og om det så bliver gjort som nogle spørgsmål, man vil besvare, eller nogle udsagn, man vil klassificere, tolke og analysere, det her, det er det, vi kalder for hypoteser. Det er sådan set ret ligegyldigt. Det har jeg ingen holdning til. Det har jeg sensor ingen holdning til. Det har jeres vejleder sandsynligvis ingen holdning til. Det er jeg selv, der beslutter det. Langt de fleste problemformuleringer, jeg har set, 95% mindst af dem, jeg har set, når vi er i den her merkantile verden i det her semester, gør det i hjælp af spørgsmålet. Fordi det viser sig oftest, at det er det bedste og det nemmeste at arbejde med. Et hovedspørgsmål og et antal underspørgsmål, der leder op der til. Det er en eller anden mærkelig grund, så ender det næsten altid der. Om det gør det med jer, det finder vi ud af i løbet af næste halvår. Eller 3 måneder, er det nærmere. Hvis man formulerer det som spørgsmål, så er det meget vigtigt, at I får det gjort præcist. Jeg har kigget lidt i jeres blog. Der er nogen, der gør det lidt mere præcist end andre, men altid formulerer det som nogle HV-ord. Hvilken, hvor, hvem, hvorfor, hvordan. Det er sådan nogle ting, man skal spørge om. Også fordi, så får man det altså løftet op på det rigtige niveau, sådan rent taksonomisk. Og det er nemlig det, hvis man skal skitsere, hvad en god problemformulering er. Det kunne I se sidste gang, det lagde sådan en rubrik ud i min blog, kan I huske det? Det er sådan en tjekliste, kan man sætte kryds i det hele. Her, i hvert fald der, hvor der er en god problemformulering, så er man godt på vej. Men det er et ægte problem. Det er det vigtigste. Og så noget, der er vanvittigt vigtigt, lægger op til vidensbrug. Og hvad betyder det så? Det betyder, at I kan anvende fagenes begreber og modeller. Det er afgørende vigtigt, at I kan det. Ellers får I det simpelthen for svært. Ellers får I det for svært ved at anvende teori. I får det for svært ved at have en høj definitionskvalitet. I får det for svært ved i det hele taget at underbygge det, I gør rent teoretisk, hvis ikke det ligger op til intro. Og så meget gerne selektiv udvælgelse af empiri. Altså hvis man allerede, når man formulerer sin problemformulering ind i sit hoved, har et billede af, hvem skal vi egentlig spørge om hvad, så er man nogenlunde godt på vej. Og findes der i det hele taget nogen, man kan spørge? Og så må en opgave meget gerne på det her semester befinde sig på noget, der sådan enten hedder mikroniveau eller makroniveau. Og det betyder, at det må meget gerne være sådan om nogle enkelte individer, en meget specifik branche eller sådan nogle ting. Ellers bliver det for svært. Ja, og så igen, jeg har sagt det et par gange, meget vigtigt, at det ligger op til at anvende fags redskaber og begreber. Det er afgørende vigtigt. Ja, var det svært sidste gang at lave et problemformulering? Har I erfaring med det fra jeres diplomingeniørstudie? Ja. Var det lidt noget andet? Ja. Okay. Nej, det er fuldstændig det samme. Jo. Jeg er ked af at ødelægge det, men det ved jeg ikke. Ja. Jeg synes bare ikke, der var noget andet. Ja. Nej, det er måske er det det. Altså en god problemformulering på ja. Diplomingeniørstudiet skulle jo gerne være en, man kunne tage med over og så også bruge her. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det kommer så an på, hvis man så ikke rigtig, aldrig rigtig har lært sådan at gøre det. Ja. Kort og kort rigtigt. Så ja. Man siger, så er det jo nok noget ja, helt nyt i hvert fald. På studiet, der har du noget viden, før du går i gang, men der har vi ikke her. Det er det, jeg mener, at det er svært eller anderledes her at lave et problemformulering. Viden. Standard, det er jo det, der er mest anderledes for jer, I vil komme til at opleve, det er, at den metodiske tilgang til at få løst problemformulering er for langt de fleste af jer markant anderledes, end den var dengang, I læste på. Det er ikke ret mange af jer, der går ned i et laboratorie og tester det her af. Jeg tror ikke, I hiver landbrug ned i jeres laboratorie og så lader en drone flyve rundt omkring. Altså, det lader sig ikke gøre. I er nødt til at spørge sådan en tredje person om nogle holdninger, nogle meninger, nogle følelser og nogle ting, som er sådan lidt mindre definerlige, end det, I er vant til. Det tror jeg, det er den største forskel. Jeg er sikker på. Det der, det er sådan nogle ting, jeg har set gennem årene, studerende skrive. Og det er så vage formuleringer, som jeg helst ikke ser i problemformuleringer. Nu vil jeg give en gennemgang af det, mange der skriver.
Jeg ved ikke, hvad det betyder, når folk de giver en gennemgang. Det skal jeg så være meget mere præcis. Den her opgave, den vil omhandle. Jeg vil forsøge, at vi vil prøve, at sådan nogle ting ser jeg også mange studenter skriver. Nu vil jeg belyse indkrisen nærme sig. Nu, altså det her det er den, jeg ser aller oftest. Nu vil jeg se på landbrugets brug af droneteknologi. Det kunne man godt finde på at skrive, jo. Jeg ved ikke, hvad det betyder, at man vil se på noget. Så kan man være meget mere præcis. Så kan man skrive, nu vil jeg sådan analysere, hvilke segmenter, der findes i landbrug, og deres historiske anvendelse af droneteknologi. Det er meget mere præcis. Så ved jeg nøjagtigt, hvad man vil gøre. Prøv lige at forestille mig, at jeg siger til jer, nu skal I lave en metodisk undersøgelse her den næste time. I får en opgave. I skal nemlig se på studiemiljøet på Navitas. Gud, gør det. Vil I lave det samme, hvis jeg sendte jer ud? Hvorfor ikke? Fordi det er en vag formulering, at I skal ud og se på studiemiljøet. I vil lave sandsynligvis mange, mange, mange forskellige ting. Yes. Så det der, tag den lige med, også som en ekstra checklist, det der, det er sådan noget, det er formuleringer, I ikke skal anvende i hvert fald. Det, der er vigtigst her, det er måske det mellemste bullet her, at det har analytisk fokus. Det betyder, at I skal meget klart afgrænse, hvad er det egentlig, I skal have med at gøre. Og det er også derfor, det er vigtigt, at I går i dialog med jeres vejleder. De kan nemlig hjælpe jer med den viden, I ikke har omkring jeres marketingbøger, jeres strategibøger, jeres tema omkring business model innovation og sådan nogle ting. Er det ikke noget med, at det kommer en gæst, der Peter Lindgren kommer han igen? Har en masse. Så I ved en hel masse om multi-business model. I ved noget om det i hvert fald. Ja. Som I ikke gjorde i forgårs. Var det ikke spændende? Jo. Ja. Yes, det er følt, det er helt vores civils ingeniørstudie, jeg har bygget op omkring. Ja, så det er sådan nogle hovedkrav til en god problemformulering. Det der, det er et eksempel på, hvordan en problemformulering kan være. Nemlig her opbygger vi en problemformulering med et hovedspørgsmål og et antal underspørgsmål. Og det her det er så en opgave, som nok ikke kunne være ret relevant for jeres studie, men dog alligevel. Hvilken betydning har kinesernes købsadfærd af mobiltelefoner for virksomhed X's afsætning af mobiltelefoner i Kina? Her kunne man godt skrive, hvilken betydning har landbrugets købsadfærd af droneteknologi for virksomhed X's afsætning af droner i Danmark? Sådan med i hvert fald. Og så, det der, det er jo et hovedspørgsmål, der har mange spørgsmål. Så underspørgsmål, her kunne man så eksempelvis spørge sig selv, jamen købsadfærd, hvad er det for noget? Hvad betyder købsadfærd egentlig? Og så begynder man at definere, diskutere, analysere, hvordan er købsadfærden egentlig i landbruget eller hos kineserne, når de skal købe et eller andet givet produkt? Og hvordan kan virksomheden så bedst gøre brug af den viden om den her købsadfærd, når de skal afsætte et eller andet givet produkt? Har I prøvet at handle i Bilka, nogen af jer før? Har I prøvet at blive spurgt om, hvad er dit postnummer? Ikke godt? Det sætter en sød pige, og man tænker, hvorfor fanden spørger hun ikke om mit telefonnummer i stedet for? Men hun vil altid helst have postnummeret. Hvorfor gør hun det? Fordi hun vil vide noget om din købsadfærd, eller det vil Bilka, om din købsadfærd. Hvor kommer de fra? Selvfølgelig. Fordi så kan de målrette deres markedsføring. Ja. Så det her er et eksempel på, hvordan man arbejder med hovedspørgsmål og forskellige underspørgsmål. Er I med så langt? Ja. Godt. Har I prøvet at arbejde sådan her med problemformulering før? Ikke at man skal, men at det kan man. Og sådan ser jeg i hvert fald mange gør. Her vil jeg ikke læse den her højt for jer. Her står der noget om Pentagon-modellen, det er vigtigt. Så står der også noget her, som jeg synes er meget vigtigt. For højt på Blooms taksonomi ligger hovedindholdet. Kender I begrebet Blooms taksonomi? Tror jeg gør. Jeg tror nok, jeg havde den oppe på tavlen sidst, jeg lånte så gang en lille tusa en. Hvad betyder det? Ja? Jamen, det er vel hvor, i forhold til de tre taksonomiske områder, man ligger. Altså, om det er analyserende, vurderende, eller og perspektiverende. Man kan jo
selvfølgelig godt have flere end jeg bruger med. Ja. Det er meget vigtigt, I gør jer nogle overvejelser, når I formulerer jeres problemformulering, hvor højt I ligger rent taksonomisk. I må altså ikke lave en opgave, der er beskrivende, vidensgengivende, hvis I vil gøre jer forhåbninger om at få en karakter, der hedder bestået. I må heller ikke kun lave en opgave, der er vidensanvendende, altså bare er på anvendelsesniveauet, hvis I vil gøre jer forhåbninger om at få en karakter, der er over 4, måske 7 kan man få, hvis man er rigtig dygtig der. Så skal I begynde at... Prøv at se her. Den der med købsadfærden. Her kunne man jo eksempelvis, hvis man skal op på det højeste taksonomiske niveau, så kunne man jo begynde at diskutere forskellige købsadfærdsmodeller. Der findes jo mange af de her købsadfærdsmodeller. Begynde at diskutere, hvad er det egentlig for en købstype? Er det overvejelseskøb? Er det impulskøb? Hvordan ser købscentrene ud? Sådan nogle ting. Gør sig nogle dybe overvejelser omkring det. Ja, du har et spørgsmål. Har du sådan en mening om, hvor meget der skal være analyseret, hvor meget der skal være vurderende eller perspektiverende? Nej, det kan jeg ikke sådan lige... Jeg vil sige, hvis I får mulighed for at diskutere på det perspektiverende niveau, så skal I gøre det. Okay. Sidste gang, det havde jeg en model med, det hed Maslows behovspyramide. Kan I huske den? Som jeg brugte som en model til at fortælle noget om motivation. Jeg vil sige, hvis I havde gjort det, så havde jeg nok sagt, det er nok ikke helt godt nok kun at have én model om motivation. Det vil jeg som absolut minimum forvente, at studerende forholder sig kritisk til Maslows behovspyramide. Den er gammel, den er lavet i en anden kontekst. Kan den i det hele taget bruges i 2016 på et dansk arbejdsmarked og så fremdeles? Det synes jeg kunne være rigtig godt. Hvis I forholder jer kritisk til teorier, modeller og begreber, og der hvor det er muligt, prøver at kigge på fænomenet fra forskellige vinkler, så er du per definition på det højeste taksonomiske niveau. Hvis man laver nogle sammenligninger og sådan noget. Ja, det er jo rigtig fint. Ja. Yes. Det der. Det er så en dårlig problemformulering igen. Det kan genfindes i min rubrik fra sidste uges blog. Det der med, at den er refererende, den er gengivende, den er beskrivende, det er tit det, vi ser som de største problemer. Det er også derfor, at det der slide med formuleringer, som er vage, den lige pludselig begynder at give mening, er meget, meget, meget vigtig. Ja. For mange delemner, der ikke hænger snævert sammen, det er også vigtigt. Altså, jeg har sådan en holdning til på et universitet, at vi ser gerne, at I kan gå i dybden rent fagligt. Det vil vi meget tællere, end at I kan gå i bredden rent fagligt. Bred, faglig, overflade viden, det kan vi alle sammen. Vi kan alle sammen læse avisen og forstå 20 artikler ud for overskrifter. Men kan vi tage et emne og gå i dybden med det, det er sådan set det, vi gerne vil have, I gør. Det er det, det gør, at I gerne skulle adskille jer. Så skal vi kalde det en gennemsnit dansker, når man har gået her. Yes. Godt. Det der, det er sådan nogle problem. Områder eller faresignaler, man kan kigge på, når man laver problemformuleringer. Og noget af det, som jeg tror, I skal prøve at gøre meget klart, meget tidligt, det er, findes der i hele taget litteratur omkring det her, vi har med at gøre. I skal skrive om landbrugets brug af droneteknologi. Jeg er sikker på, der findes generelt litteratur omkring det. Det er simpelthen nogle landmænd, der skal bruge en ny teknologi til at drive deres virksomhed bedre med. Det er ikke kompleks. Det, der eneste, der er ny her, det er egentlig bare, at det er lige pludselig en landbrugssektor. Og der findes nok ikke noget sekundær litteratur omkring det. Jeg tror ikke, der er ret mange, der har skrevet om det her før. Og det betyder, at den viden skal I generere. Det er jo helt meningen. Yes. Det her, det er nogle faresignaler. Altså, det er meget vigtigt. Altså, også kan man finde et formål med det, det synes jeg også er meget, meget vigtigt for et lidt motivation, der er omkring det at lave problemformuleringer. Når man har lavet problemformulering, det snakker vi også om sidst, så er det jo nogle ting, man ikke kan komme ind på, så skal vi have lavet det, der hedder en afgrænsning.
Og det har man altså lov til at gøre. Vi har ingen forhåbninger om, tro på, at når I har lavet en problemformulering, at så behandler I alt omkring det her tema. Jeg tror ikke, I kommer ind på alt i landbrugssektoren. Store landbrug, små landbrug, ældre landbrug, yngre landbrug, landbrug med jordbrug, forskellige slags jordbrug, landbrug på Bornholm, Sjælland, Fyn, Jylland. Jeg tror, der er nogle ting, I er nødt til at sige, det der, det kan vi simpelthen af en eller anden grund ikke. I kommer til at skal afgrænse. Der er mange ting, man kan afgrænse. Det kan eksempelvis være en periode. Man kunne kigge på en bestemt periode. Det kan være nogle enkelte segmenter, betydninger. Så det her, det er så et eksempel på, hvad betyder den typiske købsproces for anskaffelse af barnevogne for markedsføringen af produkterne til målgruppen, for at tage det som eksempel. Jamen det kan så være, at man kun kigger på perioden 2016. Det kan være, at vi kun kigger på en specifik slags barnevogne fra en specifik slags producent. Måske er det kun Danmark, hvad er jeg, og sådan er det også her. Der er rigtig, rigtig mange ting, man kan og bør afgrænse. Det der, det er nogle af dem. Det er tid, det er rum, det er sted, og det er fænomener. Og I studerende, I har knappe ressourcer, I har meget knappe ressourcer. I må ikke bruge det som undskyldning til ikke at gøre noget som helst, men I kan godt bruge det som undskyldning til, at I sandsynligvis ikke laver fokusgruppeinterview hos de bornholmske landmænd. Den vil vi have forståelse for, hvis ikke I gør det. Og sikkert også en masse andre afgrænsninger. Godt. Nu har jeg faktisk brugt 40 minutter. Og nyeste pædagogiske litteratur siger, at man skal holde pause på 20. minut. Så skal vi lige holde 5 minutter.